Selve tidsplanen, den ser sådan her ud. Vi har med at gøre, at Andreas tager afsted i morgen, og hvis alt går vel, så er han simpelthen væk. Så går der 24 timer. Om 48 timer, så har vi ham nok deroppe. I november, der forventer vi så, at selve payloaden, altså det her sæt, det ankommer til ISS. Og det betyder, at så efter november, så kan Andreas gå i gang med at lave sine videoer og opsamle det data, vi skal bruge hernede. Og i december, der forventer vi så, at han starter de der eksperimenter. Han har selvfølgelig 9 andre forskningsprojekter med derop, så der er ikke sat dato på, hvornår han lige laver det her. Det har vi ikke fået nogen indikation af. Men vi ved jo, at han skal være der fra slut august til slut februar eller sådan noget. Så det er jo inden for det tidsrum. Men vi regner med, at vi har lektionsmateriale komplet hen i februar, hvor vi har det data op fra ham. Men i december, der er tanken, at I får Denmark One til skolerne, og I får det lektionsmateriale, som jeg lige har gennemgået. Og så I har en chance for at kigge nærmere på det. Vi har også lige snakket om, at det kan godt være, at vi skal sætte en session af senere på året her, hvor vi går lidt dybere ned i undervisningsmaterialet, så det gør det lidt nemmere for jer at forberede, hvad der så skal ske efter nytår. Ikke også? Så kunne det måske også lige være en pointe, de har nævnt, Torben, at I får jo materiale ud. Det er jo op til jer, om I vil lave alle 6 undervisningsforløb med jeres klasse, eller om I vurderer, at nogen plukker nogle af dem ud. Altså, det er vigtigt. Så det er jo ikke sådan, at der nødvendigvis ligger en fasttømret progression i det, at I skal igennem alle, men det kan I også tage en vurdering af. Ja. Men undervisningsforløbene står, som det er nu, til at kunne blive gennemført fra omkring februar. Er det ikke nogen? Jo, og der er jo faktisk 2 af dem, som I måske lader mærke til, vejrstationen og højdemåling. Dem kan man faktisk godt starte med lige så snart man får materialet. For der venter vi ikke på data fra Andreas. Så der er sådan lidt fleksibilitet i det på den måde. Så regner vi med, at i januar, der er ISS-eksperimenterne overstået, og det vil sige, så vil vi gerne tilbyde noget online træning af lærerne, hvor man har haft mulighed for at sætte sig ind i materialet og stille spørgsmål til os om, hvordan vi havde tænkt os at gøre det og det. Skoler modtager ISS-data og videoer i februar, som nævnt, og det betyder så, at lektionsmaterialet er komplet, fordi vi tænker videoerne og dataene ind i lektionsmaterialet. Og så vil vi selvfølgelig gerne have, at I udfylder en formular til os og til de organisationer, der har været med til at få det her til at ske, og det håber vi kan få fra jer henad i slutningen af skoleåret. Ja. Og det er jo altså en feedback-formular, kan man sige, for at få lidt feedback på forløbet og oplevelser, jeg har været med. Yes. Jeg tror, det er over til dig så, Lars. Kan det ikke passe? Ned på. Der er pil ned. Sådan. Ja. Jamen, ellers sådan lige lidt opsamling, kan man sige. Altså, tilmelding til projektet, hvis I kender en kollega i kommunen på en skole, der endnu ikke er tilmeldt, og måske vi tænker, det kunne være noget for dem, så er der faktisk mulighed nu for tilmelding på legular.dk/ISS. Der kan man stadig gå ind og tilmelde sig projektet. Det er gratis at melde sig til. Man modtager som sagt det her SpaceTech Denmark, eller Denmark One modem gratis. Undervisningsmaterialer. Det forudsætter, at man har Spike Prime på skolen, kan man sige. Så det skulle man gerne have ud. Men ellers så får man altså den her Denmark One enhed sendt ud. For at skulle bruge den her Denmark One og IoT enhed, kan man sige, så skal skolen oprette en brugerprofil på SpaceTech Danmarks portal og registrere deres Denmark One enheder. Og det er kun til selve SATCOM-delen? Ja. Okay. Så det vil sige, ikke til live-appen, som Anders viste? Nej, det er for at kunne modtage satellitdata. Satellitdata. Ja. Yes. Det er sådan med sådan noget satellitdata normalt, at det er jo ligesom et almindeligt telefonabonnement, kan man sige. Det er billigere ganske vist, men der er faktisk abonnement for at kunne modtage det data. I forbindelse med det projekt her, er det jo gratis for skolerne at modtage det data. Jeg så lige der i chatten også blev spurgt til, kunne man købe ekstra SATCOM-modus, hvis man nu har lyst til det. Så bliver der faktisk mulighed for det. Og jeg tror, det har det stående nederst på slidet også. Det ligger i omegnen, at der står 2385 kroner for et modem her.
Det er i rundtal det omkring, de kommer til at ligge. Ja. Men der er faktisk mulighed for at tilkøbe ekstra SATCOM-modus, hvis man har lyst til det. Ja. Hvis man indkøber ekstra modem og har lyst til at bruge de teknologier efter det her undervisningsforløb. Altså, man kunne jo forestille sig, at der så er modems eller SATCOM-enheder rundt omkring i det danske land, og at skoler på tværs i virkeligheden kunne udveksle data med hinanden omkring luftfugtighed, CO2 og alle mulige andre ting, der kunne være sjove at hente data fra. Så vil det stadig foregå via satellitkommunikation, men så skal skolen sådan set tegne et abonnement på at hente data, altså ligesom man har et mobilabonnement, kan man sige. Så det skal man bare lige. Det er ganske billigt, så det er det, men det skal man lige være opmærksom på. Det er sådan set den udgift, der kan være i forbindelse med det. Det spiller måske lidt ind i det, vi siger her også, at vi ved jo godt, at børn lærer bedst ved at have deres egne, have tingene i hænderne. I projektet her er der fundet til, at skoler kan modtage et modem, og hvis man så har flere klasser, der ønsker sig at lave forløbet, så kan man så enten have den mulighed, at man tilkøber flere modems, eller at man fordeler det over månederne, så man lader Denmark One modem, der kommer, gå på skift i klasserne eksempelvis. Men ellers så er der mulighed for at tilkøbe ekstra. Ja, og en pointe der i forhold til undervisningsmaterialet er jo, at selvfølgelig kan det lade sig gøre med det ene modem, med noget, måske læreren, der viser det frem, eller et eller andet. Men hvis man har 5 enheder til den ene type lektion, det kan du måske også spæde lidt mere til med, så bliver det simpelthen bare bedre. Vi vil selvfølgelig gerne have det i hænderne på børnene, og det er også derfor, vi går ud og tester med børnene, så vi ved, at de kan finde ud af at bruge det. Og det prøvede vi første gang i fredags. Men det kan sagtens lade sig gøre med et enkelt, og skal det også siges, det er jo ikke strengt nødvendigt, at man bruger Lego Spike Prime. At hvis man har noget andet liggende, som kan have roterende hjul eller noget dataopsamling, hvis man ikke engang har Lego Spike Prime og bare vil have Denmark One, er der stadig mulighed for at deltage og få det til at spille. Yes. Var det ikke det, vi skulle sige her, tror jeg? Jo, jeg tror, vi har. Jo, det ikke. Det var bare den engelske version. Det var den engelske version, så springer vi over. Next step. Endelig tilmelding til projektet ligger inde på legolar.dk/ISS. Og jer, der er her, menes jeg at have tilmeldt, I alle er tilmeldt derinde. Ellers hvis ikke man har lavet den endelige tilmelding, så er det altså på legolar.dk/ISS. Der ligger link til den endelige tilmelding. Vi er fra Legolar kontakt, kan man sige, til jeres skoler, så det er os, der har kontakten til os, eller til jer. I er velkommen til at kontakte os, hvis der skulle være spørgsmål i forbindelse med projektet. Min mail kan I finde på legolar.dk under medarbejdere i toppen. Jeg scroller lidt ned, jeg hedder Lars Bo, og der står både telefonnummer og mail på mig. Lars Bo under medarbejdere på legolar.dk. Så det er I velkommen til også at kontakte mig for spørgsmål eller andet. Og det er jo også mig, der har spammet jer med mails omkring tilmelding til webinarer, så skriv bare tilbage der. Så nævnte vi lige det omkring forventninger om feedback. Altså, projektet er gratis at deltage i. Det vi gerne vil bede om, det er noget feedback, når I er færdige på selve projektet, så der kommer jo et feedback-formular ud, som vi gerne vil bede om udfylde. Det er sådan set det. Ja. Så er der noget med de sociale medier, at man kan følge med andre steder også på det her projektet. Som sagt, så er opsendelsen i morgen af Andreas. Man kan følge med på SpaceTech Denmark, altså hashtag SpaceTech Denmark og hashtag Denmark One på sociale medier. Man kan se under @SpaceTech Denmark, og man kan også følge med på hashtag Hugin, som er missionen her. Vi skriver på Legolar også en gang imellem, så man er velkommen til også at kigge på legolar.dk eller hashtag Legolar på Instagram, eller hvor man nu befinder sig henne. Så formidler vi lidt omkring det også. Og der er et par spørgsmål, så jeg fortæller. Er vi nået til den del, hvor jeg lige fjerner slidet her, tror jeg, og så får vi forhåbentlig noget video på her. Og du havde svaret på det første spørgsmål fra Lasse i forhold til antallet af Denmark One. Så den springer vi hurtigt over. Ja. Så har Frederik spurgt, vil der blive smidt en god pris
ud på Lego Spike Prime også? Og det er jo et spørgsmål til dig. Ja, det gør der faktisk, og det er faktisk sådan, at hvis man er deltagende i projektet her, så er der nemlig en rabat at hente på Spike Prime-sættene. Og man kan bestille dem direkte ind fra legolar.dk/ISS også, der er link til bestilling, og ellers skal man også velkommen til at skrive til mig. Hvis jeg lige på stående fod husker rigtigt, så tror jeg, der er 15% på Spike Prime-sættene faktisk at hente, hvis man har lyst til det. Det kan man gøre, hvis man har lyst til det. Så er der næste spørgsmål, også fra Lasse, der skriver, når I siger, at abonnementet ikke koster så meget, hvor meget er det cirka? Og kommer der til at være en database, hvor man kan se, hvilke andre skoler, der også har et modem, så man eventuelt kan lave samme øvelser, men forskellige steder? Første del af spørgsmålet er et lidt svært spørgsmål at svare på. Det kommer til at ligge i omegnen af, hvad et mobilabonnement normalt koster. Men der er nogle mennesker, der sidder og udregner det her as we speak. Så jeg kan ikke give noget eksakt, men det ligger i omegnen af, hvad et mobilabonnement vil koste. Og det er simpelthen, fordi man køber den slags, altså adgang til satellitdata fuldstændig på samme måde, egentlig, som man køber et mobilabonnement. Præcis. Det er andre. Det er fordi, vi har nogen, der igennem, hvor vi leverer dataen, og den service, at få leveret dataen via satellit, koster penge. Yes. Men det er en omegnen af et mobilabonnement, kan man sige, man skal have per enhed, hvis man har flere, eller er det et til det? Det er op til dem, der sidder og finder ud af, hvordan alt det her det hænger sammen. Men det er i hvert fald overskueligt. Og anden del af spørgsmålet var, om der kommer til at være en database, hvor man kan se, hvilke andre skoler, der er på. Og det er ikke noget, jeg tør lægge hovedet på bloggen. Jeg ved, at der er nogen af os, der ønsker at finde ud af en løsning, hvor det kan lade sig gøre. Det kan være, at man i forbindelse med de skoler, der har tilmeldt sig, måske kan få lavet en database, man kan tilgå. Men præcis hvordan det hænger sammen. Jeg tror, det vi i hvert fald kan gøre, kan man sige, for at besvare spørgsmålet, det er, at vi kunne jo i hvert fald her fra Legolar facilitere, at alle de kontaktpersoner, vi nu har været i forbindelse med, skrive ud, om vi må dele jeres kontakt med de øvrige skoler, og så kunne vi jo om ikke andet sætte et site op til jer, eller en kontaktliste eller noget, så man har den kontakt. Men det kunne da være interessant, det var da en spændende idé, synes jeg, hvis man kunne facilitere, at man faktisk kunne se, hvilke andre skoler var med, og hvor man lige hente data fra. Den synes jeg, at vi kan tage med videre i hvert fald også. Tak for det. Var der flere spørgsmål på? Ikke umiddelbart, men det kan være, at der kommer flere fra gruppen. Og I er velkommen til også at unmute, og jeg skulle faktisk næsten til at sige, at det er bedst i chatten, for vi har faktisk knap og nok lyd på herinde, så hvis I vil skrive spørgsmål i chatten, er det næsten bedst. Ja. Det ser ikke ud til, at der er flere spørgsmål. Ellers så vil vi bare sige tusind tak, fordi I havde lyst til at være med i dag på det her opsamlingswebinar omkring hele projektet her. Der kom et hurtigt spørgsmål. Der kom et spørgsmål her til sidst. Hvilket niveau forventes der, at eleverne har med hensyn til Prime, Torben? Det er måske næsten dig, der kan svare på det. Ja, altså vi henviser til, at man har været igennem det indledende startmateriale, som Spike-appen den kommer med. At man har erfaring med at bygge materiale, og man har prøvet lidt programmering. Men ellers er der ikke nogen forudsætninger, og det er jo ikke super komplekst at lave. Det er slet ikke det. Men det er en god idé, at de bliver familiære med materialet, fordi der er jo mange andre ting i spil, og vi skal jo helst i gang med også at snakke om data. Og så derfor, hvis hele radaren den kører på og synes at lege med det her, så skal de nok lige have løbet hornene lidt af med det, inden de går i gang. Så startøvelserne i Spike Prime applikationen er i hvert fald gode at have kørt igennem. Der ligger 5 rigtig fine startøvelser, hvor man lige bliver klædt på i forhold til den første kodning, og hvad er det for nogle teknologier, der ligger i kassen. De er rigtig gode at gøre det. Det kan man sagtens gøre på en halv lektion eller lignende. Og så kunne man jo anbefale måske at prøve et enkelt eller 2 af forløbene fra lektionsplanerne. Ja, helt sikkert. Så har man fået rigtig erfaring til at gå i gang med. Ja, nemlig. Yes. Ja. Jamen, endnu en gang tak, fordi I havde lyst til at være med i dag. Vi glæder os til at kunne dele modem med jer og de næste undervisningsmaterialer osv. Ring og skriv til mig, Lars
legolar.dk. Og ellers så kan I finde den inde på legolar.dk under medarbejder Lars Bo. Det er I meget velkommen til. Tak for nu. Ja, tak.